Valter. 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 Er du klar til, at vi fortsætter? Hvem besluttede, at du skulle komme her? Min mor. Okay. Og ved du, hvorfor hun synes det? Nej. Har du en idé om, hvorfor? Ja. Og hvad er det? Jeg passer ikke ind. Nej, du føler dig måske lidt anderledes. Lidt sådan... Lidt ved siden af. Passer ikke ind. Er det så dårligt? Altså anderledes. Det at være anderledes, det kan jo godt være godt. Anderledes er ikke nødvendigvis en fejl eller noget dårligt. Ja. Jeg må bare ikke være med. Du har også sagt, at du nogle gange søger et lys. Jeg ved ikke, hvad det er. Valter. Vi skal nok finde den flamme sammen. Hvad nu, hvis der ikke er noget lys for mig? Jamen, så skaber vi bare vores egen virkelighed. Som menneske, så er man bare en lille brik i samfundets puslespil. Og ved du hvad? Nogle gange så er det de brikker, der ikke lige synes at passe ind, der fortæller de mest interessante historier. Se, hvem der har besluttet sig for at deltage i festlighederne. Hold nu op, jeg er sikkert en fest. Du kan skrue ned for det cirkus der. Hvor længe skal du okkupere min stue? Er du okay? Du så morfar hele eftermiddagen. Emma, skru nu ned for fanden. Min hovedpine, den er ved at nå sådan bibelske dimensioner, og det er sådan... Ja. Chips? Nej, tak. Hvad er det for en smag? Salt og eddike. Perfekt ud. Kun se i morgen, Niels. Okay. Hvad med din bedre halvdel? Kan du ikke kamuflere det der? At det gik lidt fra bedre til værre. Det er også en vending. Ja. For helvede. Jeg tænkte over noget, Niels. Kan psykiater egentlig ikke bare psykoanalysere sig selv? Er det ikke ligesom at klø sig i røven for jer? Nej. Ja, eller det er mere kompliceret end at klø sig selv i røven. Lad os bare sige det. Ja, men jeg forstår godt pointen. Har du ikke set det her afsnit 5 milliarder gange? Jo. Højst sandsynligt. Jo. Kører mig ikke til arbejde i morgen? Jo. Men jeg gider ikke at høre på nogle af dine livsproblemer undervejs. 1 minut over 8, og jeg begynder at analysere dine problemer. Trusler for søster, det er noteret. Godt så. Godnat. Godnat.
Walter. Hvad laver du her? Hey! Hey! Emma, kom. Jeg kører dig hjem til mor nu. Nu? Hvorfor? Bare få noget tøj på. Jeg kører nu. Tror du stadig, han er i huset? Jeg er ikke sikker. Det er sgu ham. Endelig på. Bare se. Jeg går lige ud og tager en kort snak med ham. Ja. Mor, vi er på vej hjem til dig. Ja. Det er sket igen. Du har tidligere fortalt mig, at du hører stemmer, men du kan ikke se, hvem det er, der taler til dig. Ja, Hvor ofte er det, du ligesom hører de her stemmer? det er næsten hele dagen, tror jeg. Jeg tror aldrig, jeg har været fri for nogen, der taler. Men forstår du, hvad det er, de siger til dig? Jeg hører ikke, hvad de siger. Jamen, det er da bare altid også. Hold da op. Tiden den er gået. Nej, ikke nu. Bare 10 minutter mere. 10 minutter mere. Please. Jeg vil også ønske, at vi har mere tid. Det har vi ikke. Desværre. Det er fordi, jeg har noget til dig. Du må gerne åbne. Ja. Jeg skal nok åbne. Hvem er det? Det er dig og mig. Ja. Ja, altså det er dig, som hjælper mig. Tak skal du have for den. Græder du? Hvad sker der? Jeg har brug for mere tid med dig. Walter. Walter. Walter! Stop! Stop. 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 Du og jeg, vi har en aftale. Du kan ikke bare blive ved med at komme, når du vil.
Hvis du vil mødes med mig, så er det kun med mig. Okay? Niels? Niels? Niels, hvad laver du? Kan jeg ikke. Jeg har min søster derhjemme. Niels, hvad laver du? Jeg vil bare... Se, så gå hjem. Ikke? Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke må være med, når der er andre. Det må du bare ikke. Vel? Det må du ikke. Jeg er hun i bilen. Niels? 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 Er du klar til at starte, Niels? Ved du, hvem der besluttede, at du skulle komme her? Min mor? Har du nogen idé om, hvorfor? Hvordan har du det i dag? Har du lagt mærke til, at solen den skinner udenfor?